Ja, vi startede en ny funny video. Ja, det er så John. Hvornår lærer du, jeg hedder Christian? Og i dag kan vi hoppe på trampolin. Man skal jo selvfølgelig have en trampolin. Og den starter med L. Nej. Det er T. Trampolin. Den løber man. Den får man. Så træder man op på den der. Den der klods der. Den fine klods. Så på den måde. Prøv at komme op. Kom der. Det gjorde han jo helt selv jo. Over nettet. Skal jeg komme ind? Ja, det kan du. Ja, så ligger jeg lige der. Du havde fik lige en hovtur, du var. Ved du hvad nu? Ja. Nu. Hopper man. Så kan du lige spole 5 sekunder, så finder jeg ud af det. Nej, det behøver du ikke. Jeg prøver lige at prøve at regne. Ingen hører whoop. Og jeg er færdig. Og jeg fandt lige ud af, at jeg skal selvfølgelig hoppe sådan her. Og du skal gå helt ud siden. Nu skal jeg lave en berømte trick. Stå helt stille, ikke? Og spil. Op. Og hoppe. Og spil. Bing. Bong. Og jeg kan også en anden en. Det er sådan her. Bong. Bong. Og bing. Bing. Ej, det er jo helt Det fantastisk. er fantastisk, ikke? Så det ikke. Grunden det er, at jeg er så god til det. Det er kun Skal derfor. du prøve? Ja. Så hold den her. Prøv det igen, du. Du gør det helt forkert. Nej, godt. Hvis du skal gøre sådan, Igor, så skal du være sådan her. Uff. Stå på benene igen, Igor. Ja. Prøv det. Eller prøv noget andet, hvis du kan det. Ej. Ved du hvad, jeg kan også en helt anden en. Ja, det var en, jeg lavede tidligere. Altså, det var på en anden trampolin derovre, Igor. En stor trampolin. Det stjæler lidt nogle gange. Det er morfaren til ham her. Men der går man jo sådan her. Hoppe. Og der gjorde du sådan her. Brrr. Jeg gør lige sådan, så vender jeg lige skærmen. Stop videoen. Jeg tror, Christian har slået sig lidt for Så godt. er jeg brækket min kæde. Godt. Og pæse das. Christian, lav det pæne ansigt. Hvad for en pæne ansigt? Det er pæne.